Thomas, lige nu, der er der altså nogen, der er scrollet ind på hjemmesiden og sidder og kigger på os to. Ja. Og jeg satser på det, fordi de måske gerne vil være med til en Café Hack-optagelse. Skal vi ikke gøre det? Og nu skal I så kigge videre ned, her nedenunder. Der kan I se, hvilke datoer vi optager. Og som I måske har opdaget, så er det ikke altid om søndagen, vi laver optagelserne. Det er ofte om torsdagen. Men det bliver mellem os og den million, der lytter med. Skal vi ikke aftale det? Så scroll ned og find en dato, og så håb på, at der er en billet ledig, så I kan komme ind og være en del af festen. Og Thomas, jeg skal lige høre en ting. Når man så kommer herind på Café Hack, så får man champagne, man får brunch, og man får et smil fra dig, og måske et kram. Ja, kram, det må vi masser af. Ja. Man køber en pakke, hvor man får champagne, når man kommer. Der er brunch, der er juice, der er kaffe, der er fuld forplejning undervejs. Og så er der et stykke med Søren Dahl fra scenen i de 2,5 timer, hvor man er til optagelse. Ja, fordi vi optager faktisk et program, der så sendes den efterfølgende søndag, så kan man jo selv tjekke, at man har været en del af en stor radiofest. Og jeg skal lige høre en ting. Er det faste pladser? Ja, det er faktisk mig, der bestemmer, hvor folk det er. Okay, godt. Så, jamen, så han har telefonnummer 23 80 47. Og så man behøver altså ikke at stå i kø halvanden time før, fordi der er sørget for pladser. Der er gode pladser til. Ja. Vi glæder os til at se jer til en radiooptagelse her på Café Hack med hele svineriet, som vi siger.